Jo, allesammen, det har man her, og i dag så laver jeg mad. I dag er det den 11. december, og ja, der er ikke så meget andet at sige, men at jeg slappede lige af i dag. Vi var ikke over ved Uni, fordi vi skulle rette igennem rapporten, eller ikke rette igennem, vi skulle bare lige lave nogle få ændringer inde i rapporten, så mens jeg havde lavet mine ting, så hvor jeg så prøvede lige at lave nogle ekstra ting, hvor jeg kiggede igennem programmet igennem og lavede lidt unit test. Og så skrev lidt i rapporten. Og det er det, jeg har lavet i dag. Og jeg har faktisk uploadet 3 andre videoer på min anden kanal, som I kan se nede i beskrivelsen. Og jeg har lagt mærke til, at folk er hellere til, at de gerne vil se videoer, som omhandler omkring andre, end se videoer, som handler omkring en sig selv, eller sådan mere eller mindre, hvor man selv har lavet sin egen video, eller ja. Man vil hellere se videoer omkring andre, end at se videoer, som en selv har lavet. Så, ja. Sådan er det bare. Så, ja, jeg håber, I kunne lide den her videoblog. Ellers så kan I kigge ned i min hjemmeside, som ligger ned i beskrivelsen. Og så er der også en gave. Der er en julekalendergave, hvis I vil tjekke den ud. Så vi ses det næste gang. Peace.